Pesten putter dig. Lige efter nytår, så er det sikkert, at du står nede ved mester. Og ja, du ved nok, at bagerne åbner op for flæsken. Smider 20 varianter på disken. Knæsende runde på rødsteg i flager. 3x3x3 i lager. Foldet kold smør smurt til i sukker. Bak ved 220 G i 12 minutter. Eksperimenterende, frysetørrede nødder. Chokolade overtrukket små lækkerheder. Og med et blødende hjerte af marmelade. En februar diabetes marinade. Forskellige smag med creme og med fløde. Og dem der skal være, de skal være helt bløde. Og dem der fra 1. januar 100 holder, de ved hvad det er. Fastelavnsboller, hey! Og fastelavnsboller, det er noget der holder. Og 1, 2, 3, 4 eller 5, du kan spise dem her, men helst med hjem. Og fastelavnsboller, det er noget der holder. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 67, spise dem her, ja, så får man ikke stress. Pesten putter dig. Fra starten af januar, så er de klar. Fra bager til disk, en ordentlig skar. Fløde på 38%, som vi har. Det her er den flødeste drøm. For at være sikker på, at det her bliver en god dag, så timer vi op med Connie. Skoledagen klar, sparer langt nemmere. Når mellemmåltid er det bedste, vi kender. Et stort netværkkartel, en mafia, sikkert bliver de hele året kan få den smag. For det er ikke nok, at vi kun ikke var talt med dedikation, kan spejses mentalt. Et klart budskab med den her sang. Putter dig hele året med det samme. Sædværelse af kage, slam. Kostpyramiden, den er vendt om på rang. Og fastelavnsboller, det er noget der holder. Og 1, 2, 3, 4 eller 5, du kan spise den her, men helst med hjem. Og fastelavnsboller, det er noget der forvolder lykke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 67, æd den her, ja, så får man ikke stress. Og fastelavnsboller, det er noget der holder. Og 1, 2, 3, 4 eller 5, du kan spise den her, men helst med hjem. Og fastelavnsboller, det er noget der forvolder lykke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 67, æd den her, ja, så får man ikke stress. Og han elsker marabu-kage. Den flødeste skum. Skumbananer. Nej, vi har skumbananer. Ja, det var så det. Skumbanan.